med mig i morgen, skat? Skal du vågne med mig kl. 7 i morgen? Jeg er sådan ikke med noget at slappe af. Har du lyst til det? Hvorfor mig? Så kan vi ind her. Hvad er det til aftale? Det er bare for... Hvis det er op til en tidlig morgen, eller 6:15 står jeg op, og så får jeg lige badetøj på, så det kan være hernede på 7. Så skal jeg ned og have en morgendukke. Se det på solen over bjergene der. Kæft, hvor er det sandt. Var der ikke noget pedsovs, eller hvad? Det er lidt